Hej, jeg hedder Per Becker. Jeg har sklerose. Det blev konstateret i 99. Noget af det første, jeg mærkede til det var, at jeg fik en dropfod, hvor jeg begyndte at få forskellige slags skinner, og har gået med forskellige ting i alle årene. Til at starte med, så fik jeg de der dictus-skinner, og de er ikke kraftige nok, så nu er jeg kommet frem med en skinne, der støtter foden hele vejen ned under, så den bliver holdt lidt oppe. Min gangdistance, den ligger på omkring 100 meter. Så skal jeg holde pause. Og jeg har så prøvet de nye sko af her, hvor jeg synes, jeg oplever, at jeg går væsentligt pænere og ikke slæber så meget på foden, at den ligesom bliver hjulpet sådan i gang og længere frem, sådan til at det ikke er sådan nogle små trippetrin, jeg tager, at det er et længere skridt. Gået med den i 14 dages tid, og jeg er meget forbavset over, at det rent faktisk virker. Daglig træning består i at gå ud med skraldespanden og tilbage igen. Og det er cirka 100 meter. Jeg har ikke taget tid på det, men jeg synes, det går betydeligt hurtigere, efter at have fået de nye sko. Og jeg har sat et mål, at inden jul, så skal jeg helst kunne gå 500 meter, og det håber jeg meget på, at jeg kan nå. Det er Ole Slot her. Det er mig, der har hittet på funktionen i One2 Shoe. Og den understøtter simpelthen ens gangfunktion, sådan så man ikke slæber så meget på fødderne. Jeg kan her vise, hvordan man egentlig tager et skridt, og som alle faktisk gør. Vender rundt her en anelse. Og det man gør, det er jo, at man, som alle gør, lægger vægten på forfoden. Læg mærke til, at man samtidig har lige bøjet knæet en lille smule. Når man så skal tage skridtet, så tager man det bagerste ben og fører frem, men samtidig det forreste ben bliver strakt ud. Og når det bliver strukket ud, så bliver man simpelthen, hele kroppen bliver hævet. Og det gør, at der bliver afstand til det ben, der skal føres frem, sådan så det ikke slæber. Og fuldstændig det samme, hvis vi går videre til det næste ben. Sådan.